Jeg har i dag et interview med ægteparret Anna og Alexander Gotchi, der har boet hele deres liv i Sovjetunionen, og de vil i dag fortælle om perioden i 1920'erne, hvor der sker stor forandring i det sovjetiske samfund, og også for økonomien. Og til at starte med, i 1921, der indfører man NEP-politikken, som bliver afløst af krigskommunismen. Og hvilken betydning fik det for jeres levestandard, og hvordan I fik jeres levebrød og generelt velstand? Ja, altså, hvis jeg starter, så efter at NEP blev indført, der behøvede Alexander jo ikke at arbejde for sin fars gård længere. Han kunne derfor begynde at leje noget mere jord, og som så Alexander fik ansvar for. Og så fik vi så derefter råd til et lille hus, som vi kunne bo i med vores familie. Så efter vi blev gift, så fik vi fik altid nok at spise, og vi kunne da sælge noget af det kort, vi havde, og få noget endnu bedre mad, og også have penge til fornøjelser. Og vi havde råd til ting, og vi havde råd til at leve ganske udmærket. Så var det også sådan, at min familie købte mere og mere jord, og altså vores familie som magt, den voksede lidt, i det vi fik mere og mere jord. Og ja, altså, det var en rar periode for os. Ja, og da man ophører NEP-politikken ved årtiets slutning, går man ind til en ny økonomisk politik, kollektiviseringen. Og jeg ved, at I først flyttede til Leningrad i 1931, så I må have mærket kollektiviseringen på landbruget, og generelt det var en revolution for landbrugslivet. Kan I sætte nogle ord på, hvordan at I oplevede kollektiviseringen, og generelt hvordan samfundet oplevede kollektiviseringen? Det kan vi godt. Altså den her rare periode, som NEP-politikken var, den blev ligesom afløst af en mere kaotisk periode. Især fordi at min far, han blev efter ordre fra den lokale partiafdeling, han blev taget til fange og henrettet. Det var så fordi de mente, at han var kulak. Og det var rigtig skræmmende, at en så respekteret og dygtig bonde så hurtigt var blevet til en fjende for det lokale nærområde. Ja, og for at redde familien, så overtalte så Alexander til at fortælle Vladimir, som var vores lokale partileder, at Sergej, som egentlig var også en af vores venner, havde overtrådt restriktionerne for, hvor meget korn man måtte sælge. Og at han havde solgt det sort. Godt nok så havde han også solgt det til os, men altså, han var jo en skidt fyr, og det var ikke fordi, vi havde et andet valg, end at skulle stikke ham. Ja, det var netop det, vi var nødt til at bukke under. Altså, vi var nødt til at melde os ind i det her kollektivbrug, som der blev dannet i den her periode. Og vi var nødt til ikke at gøre noget modstand, da alle de her trusler kom. Også fordi, at min fars